Ja, jeg håber, at alle har fået en folder. Hvis de ikke har, så er det den her, der ligger nogen nede ved bordet. Og det, som den folder handler om, det er, at vi igen inviterer ind til et sommerfællesskab i Alternativet, nemlig den alternative sommerhøjskole. Vi har jo et par år måtte opgive for højskolen på benene på grund af corona, men nu er vi så på banen igen. Vi har for et par måneder siden fået mulighed for at lave højskolen, så derfor så har vi kun været i gang i kort tid, og vi er en gruppe på 8 personer, som står bag, som arrangerer det i år. Og jeg vil godt lige bede dem, som er med i baggrundsgruppen, eller hvad vi nu skal kalde arrangørgruppen, til lige at rejse op, fordi dem kan I snakke med om, hvordan man skal gøre med sommerhøjskolen, hvis man vil være med. I år der holder vi højskolen på det allersmukkeste sted, nemlig Kalø Højskole. Og det er sådan en perle på Syddjurs, og få minutter fra Nabberdam Havn og tæt på Erik Menveds slotsruin, Kalø Slot, som har den længste middelaldervej i Danmark. Det er sådan noget at se det for sig, Kalø vi om sommeren. Det ligger i Nationalparken Mols Bjerge, og man kan gå direkte fra skolen ud i skoven, og man kan også gå direkte ned til Kalø Vig og bade døgnet rundt. Og på højskolen der er en stor grund med mange og dejlige pladser og træer, og der er foredragssal, idrætshal, spisesal, og så er der mange små huse, hvor man bor i under opholdet. Og det er sådan, at i år der har hovedbestyrelsen, altså os, Alternativet, bevilget penge til opholdet, så prisen kan komme ned på 1.500 kroner for voksne og 500 kroner for børn over 2 år. Og så hvis der er nogen fra Alternativets unge over 18, så skal de betale 800 kroner. Vores kok er vegetarisk specialist og medbringer et hold af gode madlavere, så vi regner ud, at det kan simpelthen ikke betale sig at blive hjemme. Ja. Ja. Vores program, det er sådan et kæmpe optakt til det kommende valgår. Og selvom der bliver, og det skal jeg understrege, så man ikke bliver helt stresset af at se programmet, som kommer om lidt, der bliver masser af muligheder for at holde ferie, at bade og hygge sig og slappe af. Men vi har også gjort det svært for at tage det valg for deltagerne. For hver formiddag og hver eftermiddag kan man vælge mellem 3 eller 4 workshops og oplæg. I kan ikke læse det, vel? Men så kan jeg afsløre, at både Franciska og Torsten er blandt oplægsholderne, men også folkevalgte fra kommunerne, ordfører i partiet og folk udefra vil byde ind. Og alt sammen ulønnet. Så man kan glæde sig til oplæg og samtaler om unges trivsel, om psykiatrien, om tro, familiepolitik, havmuslinger, bivoks, tiny houses, EU, krig og fred, trafikpolitik, madpolitik, integration, og så kan man nyde muligheden for yoga og meditation, tromme, sang og bevægelses- og skriveworkshops, konflikthåndtering, debatteknik og meget mere. Og så vil der selvfølgelig også blive arrangeret børneaktiviteter hele ugen. Og så slutter det hele jo af med en fest. Og så kan jeg sige, at vi har sidste tilmeldingsfrist den 1. juni. Og det er ret vigtigt, at I fortæller om det til alle. Alle folk kan jo deltage på sommerhøjskolen, den er åben, og den er jo en invitation til at komme ind i et alternativ fællesskab. Da vi holdt det for år tilbage, så synes jeg, at det var ret skægt, at børnene tit snakker om, god, her er vi sammen med nogen, som heller ikke flyver hele tiden, for eksempel. Og sådan er det jo, sådan, der er jo en livsstil, der også sådan lidt afspejler sig hos os, og som man kan møde der. Men det er en kæmpe, hvad skal man sige, opladning, forberedelse til en kommende sæson, og så der bliver masser af muligheder for at hygge sig ved bålet og bade og så videre, men så også at diskutere politik lige så meget, som man overhovedet har lyst til. Men jeg vil virkelig opfordre jer til at melde jer til, for tænk, hvis det her, den her fællesskabsmulighed ikke bliver til noget, fordi der er for få tilmeldinger. Det går jo ikke. 1.500 kroner for en uge, 500 for voksne, og det bliver fantastisk. Så kom til sommerhøjskolen, få en folder, hvis der. Ja.